aftryk på en pige. Tager han blomster med, for det kan pigen lide. Og han vasker sine hænder, der er ikke noget han glemmer. Det skulle da lige være og børste sine tænder. Du skal børste dine tænder, hver gang du vasker hænder. Dine tænder, de skal pleje som et barn, fordi hvis du har rødmaskine tænder, og du kysser en pige, så ved jeg, hun vil sige, at du skal børste dine tænder, hver gang du vasker hænder. Det er ikke kun på grund af den grimme smag.